Jeg vil nu vise, hvordan du indsætter et billede på din hjemmeside. Det gør man enten i et indlæg eller på en side. Og jeg trykker simpelthen på den her knap, der hedder Tilføj medier. Så vælger jeg Upload Files og trykker her på Vælg filer. Det er lidt forskelligt, hvad for nogle ting af WordPress, der er oversat til dansk. Så derfor er det et miskmask af dansk og engelsk. Men jeg dobbeltklikker eller klikker på det billede, jeg vil have, og så trykker jeg på Åbn, og så bliver det hentet ind i WordPress-systemet. Det, der er highlightet hernede, det er den hjemmesideadresse, billedet simpelthen får, fordi billedet får sin helt egen underside på vores subdomæne her. Jeg kan give billedet en titel, og så kan jeg lave en billedtekst. Af hensyn til søgemaskineoptimeringen senere i kurset, så vil jeg bare gøre opmærksom på, at jo mere tekst man kan få ind i sådan et område her, jo bedre er det. Altså jo flere søgeord, der dækker det, som vi gerne vil have folk til at finde vores side under. Så her skriver jeg noget. Og det, der hedder alternativ teksten, alt tekst, det er det, der popper op, når man lægger musen oven på billedet. Det kan man slå til eller fra. Så kan jeg justere, om det skal være til højre eller til venstre, eller bare følge min tekst. Jeg vælger at følge teksten her. Og så kan jeg vælge, hvor stort billedet skal være, når jeg sætter det ind. Og jeg vælger det her i medium 229 x 300 pixel. Og så trykker jeg på den blå Insert to Post. Insert to Post. Se. Så kom det ind her. For at komme helt ud på nettet, så skal jeg trykke på Udgiv. Så får jeg lov til at se mit nyudgivne indlæg.